Goddag og velkommen til den her unboxing video på Medicinsk Museum. Mit navn er Malte Bøje Bjergaard, og jeg er kurator her på museet. Så unboxing video er normalt ikke rigtig noget, vi beskæftiger os med her på museet. Men så fik vi den her meget, meget fine kasse her i går, og så tænkte vi, det kunne være sjovt at dele oplevelsen af at åbne den med jer derude. For det er simpelthen en genstand, en ting, som vi aldrig har haft før på museet. Og lidt uden for vores, kan man sige, normale ekspertiseområde. Så jeg har altså ingen anelse om, hvordan den her ting der er i ser ud. Men lad os prøve at give det et skud. Uden at komme til skade selvfølgelig. Sådan der. Så forsigtigt, hvis vi kan få lov. Jeg kan godt se, at det ikke er det, jeg normalt gør. Den skal faktisk endda åbnes fra bagsiden også. Det er meget dogmeagtigt det her. Jeg kan gøre det under skærmen. Sådan. Så, nu sker der noget. Og det er sådan set faktisk lidt en skrøbelig genstanden det her, så vi må hellere tage museumshandskerne på. Jeg tager altid handsker på her på museumsverdenen, når vi skal håndtere genstanden, fordi at sved og fugtighed kan jo påvirke genstanden. Nå, lad os se, hvad der er hernede. Kan man ane den lige der? Det kan man måske. Nu skal jeg se, om jeg kan fjerne det her lige så forsigtigt. Det er noget pels og noget, kan I jo måske godt ane allerede nu. Så vi vil komme med et gæt på, hvad det er. Haha. Jamen så ser man så. Så vi ser, om vi får den ud i lyset her. Så tager jeg lige æsken til siden. Således. Og her er så hele den her videos hovedperson. Jeg ved ikke, om man kan fornemme, hvad det er. Det er simpelthen en flyvende hund til storflagermusfamilien. Eller en frugtflagermus, som det også nogle gange bliver kaldt. Og den er indsamlet i Guinea og udstoppet i Paris. Og hvad en frugtflagermus laver på Medicinsk Museum, det bliver man desværre nødt til at gå ind og se udstillingen Mind the Gut for at få svaret på, som åbner den 7. oktober. Altså om godt og vel 2 måneder. Tak for det.